menighed. På vegne af firmanderne Karen, Sina, Anne, Marlene og Martin byder jeg alle velkommen til denne dejlige højmesse. Nästa är Maria. Støt Maria. Det sidste er Martin.
men af mange andre trossamfund. Herre, velsign ham og begav og bevar ham, så han vil lede den katolske kirke den rette vej. Derom beder vi. For vores forældre, fædre og kateket og alle, som har haft ansvar for vores oplæring i tro, at de fremdeles i ord og i eksempel. Herre, send fortsat din styrke og kraft til alle. Derom beder vi. Her møder vi nye venner, og her finder vi tryghed. Ikke alle har fået den her ven. Herre, lad de ensomme se, hvad næstekærlighed betyder. Derom beder vi. Uanset om mennesker er rige eller fattige, rammes de af sygdom. Sygdommen har ingen farve eller alder, og ofte forsvinder modet hos den syge. Herre, skænk din helbredelse til mennesker i smerte. Derom beder vi. De lederland tager store beslutninger og bruger mange penge. Herre, hjælp disse ledere til at handle efter din vilje. Derom beder vi.
selv for jer. Og specielt tak til vores forældre, for at have støttet os, ved at føre os til undervisning og øve os på lektier. Og ikke mindst god Jan, for at have undervist os. Uden dig ville det helt sikkert være kedeligt og uforståeligt. Vi har haft dig i næsten et år, og vi respekterer dig rigtig meget som vores lærer. Men efter at høre, at vi i vores øjne blev fortrolige og nære ven, så ville vi tro os til. Hvis det ikke var for dig, ville vi ikke stå her i dag og blive nærmere. Vi vil bare gerne sige tak til alle jer, som er til stede i dag, og det er så meget for